I dag vil jeg teste, om min GoPro, det er vandtæt. Så det finder vi ud af lige om lidt. Fuck, jeg håber det. Ja, vi filmer sgu da stadigvæk. Men jeg kan godt forestille mig, at mikrofonen der er lidt fucked lige nu. Men vi fortsætter lidt nu. Den er sgu stadig liv i lortet. Fedt.
Fandme ja. Bobler. Og springvand. Kører der endnu. Så det må vi ude på det virker. God dag. God dag.